Auch Liebe. Das will ich ja nicht sagen. Wir haben Barbs. Oh nein, es lebt mal. Au, au. Au. Psycho Bitch. Oh, it's hot. Das ist ein Holofest. Okay? Okay. Danke. Hvad er det, de keder sig. Det vil være rimelig noget, hvis du skal sidde der til i morgen. Vi går bare fra dig. Det ligner sådan en mongol. Ikke ved. Okay. Hvad mener du? Sutter pikk. Hallo, Sandra, du er nødt til at sætte dig helt ind til stolen. Skal vi ikke bare forlade hende sådan der? Det var nødt sagt. Okay. Jeg tror godt, at jeg kommer over. Oh, ej, men det ligger op. Nej. Men du er en frivillig fanger. Det er flot. Gør det mellem mine ben, når 8 tal, og så ind i de der kanter der også, så mine ben så sådan her. Ej, hvad er det? Kan jeg fortælle dig, hvad det er, fordi du bliver frivilligt fanget. Er der også om, at der er en der? Hallo? Sådan der. Så ser jeg, kan komme ud selv. Du skal lige tage det forfra. Ja. Malene, kan du gøre alt det der igen bagefter? Nej. Hvorfor? Okay, kan huske det bag. Jeg har ikke været så koldt. Nej, det troede jeg, du gjorde ved din kæreste. Ja, så de ikke slår op med mig. Ja. Sådan der. Der er sådan en, der er ved at falde over stolen. Prøv at tænke mig, at jeg lige har sådan en. Jeg har slået blodet. Jeg tror, der er sådan en arm. Du skynder dig bare ned. Så skal du skynde dig tilbage, Malene. Så skal du kille hende under tæerne eller sådan noget. Ha ha ha!
Sandra. Ja, ja, ja. Jeg lægger det på Facebook. Nej! Jeg vil gerne se det. Ja, ja. I ser det bare, når vi får fri. Nej, jeg vil gerne se det nu her. Når det kommer ud af det. Det er bare lige an på, hvornår hun kommer fri. Er du sikker? Nej. Sådan. Må I se?